Jeg var meget glad for biblioteket. Var der både meget alene som barn og med min mor, og da jeg studerede, brugte jeg det selvfølgelig rigtig meget i mine studier. Jeg var faktisk så glad for biblioteket, at jeg overvejede at blive bibliotekar, da jeg var ung. Og det endte så ikke med det. Jeg endte med at komme på husholdningsseminariet, men der havde jeg et studiejob på seminariets bibliotek. Jeg er meget glad for bøger, og det er jo vældig heldigt, når jeg nu har fået et job, hvor vi faktisk er mest kendt for at lave bøger. Og det er jo kogebøger, opskriftsbøger fra Karolines Køkken. Og det, der er helt fantastisk, synes jeg, det er jo, at selvom nettet bliver mere og mere udbredt, og vi er en af Danmarks største opskriftssites, så sælger vi stadigvæk rigtig mange kogebøger, og det ved jeg, det er vi ikke de eneste, der gør. Nettet har jo de fordele, at der kan man altid være opdateret. Man kan sørge for at få noget det aktuelle frem på forsiden. Når det er jul, så har vi juleopskrifter fremme osv. Men bogen, det er jo noget helt andet. Altså at få sådan et lækkert værk i hånden, og man kan slå op, og man kan lægge det ud på køkkenbordet. Man kan sidde og lade sig inspirere, og det er sådan lidt lækkert at få en bog i hånden. Jeg er involveret på den måde, at jeg er med til at beslutte, hvordan layout skal være, hvad indhold der skal være, hvordan vi skal markedsføre den, hvilke opskrifter der skal i, både af de eksisterende og bestemme, hvilke nye opskrifter vi skal udvikle. Jeg er med til at give idéer, og jeg er med til at smage. Jeg er ikke selv med til at lave maden i køkkenet, det er at gøre mine dygtige kolleger, men jeg er heldigvis lov til at smage hver dag. Så på en eller anden måde, så lugter det alligevel lidt af bibliotekar? Det lugter meget af bibliotekar, men på en lidt bedre måde måske. Ikke kun af papir, men sørger også af mad.